var der nok intro til en sørgelig video over det. Jeg elsker i øvrigt, at jeg i starten af videoen holder min hånd over mit webcam, som om det er et videokamera, jeg er i gang med at sætte til at optage. Det er bare sådan et Krause, det er et fucking webcam. Du starter det ved at trykke start optagelse på din computer. Come on. I øvrigt er meget ironisk trøje, jeg har på til en sørgelig video. Men spøj til side, i dag er en lidt mærkelig dag for mig personligt. Som I nok kan se på titlen. Jeg regner med at skrive det i titlen i hvert fald. Jeg har taget sådan først og tænkt, skulle man skrive et eller andet med sådan, jeg er nødt til at fortælle jer det her, eller jeg har en sørgelig nyhed, eller sådan noget. Og så var sådan et, well, I mean, det er en fucking flyt hjemmefra video. Altså, og jeg kan ikke engang garantere, om videoen bliver over 10 minutter, så hvorfor skulle jeg gå fuld clickbait? Og desuden, så ville I nok kunne gætte jer frem til, hvad det var, jeg ville sige i videoen, på grund af, I ved sådan, de ting, jeg står i baggrunden. Og hvis der er nogen af jer, på mystisk vis stadig ikke har gættet, hvad det er, jeg skal snakke om i dag endnu, sådan på trods af, at det literally står i titlen, og der er sådan 4 flyttekasser bag mig, så er det altså, at jeg officielt flytter hjemmefra. Det er i dag søndag den 14. juli, samme dag, som videoen bliver uploadet på, og i morgen mandag den 15. juli er dagen, hvor jeg altså flytter ud i min nye lejlighed. Jeg følte, det var vigtigt for mig at lave den her opdateringsvideo, fordi, well, hvis jeg fra den ene dag til den anden bare skiftede sådan baggrund på min video, og I andre bare var sådan lidt, Krause, hvad fanden er der sket? Hvad er du blevet taget til fange? Well, nej, det er jeg ikke. Beklager. Men ja, jeg følte det mindste, jeg gør, bare lige at kunne opdatere jer omkring det, også fordi så ved I sådan, hvad der kommer til at ske, fordi, well, jeg ved ikke, om man officielt kan sige, at jeg er tilbage på YouTube. Jeg har ikke vil lave en rigtig video, hvor jeg sådan sagde, jeg er tilbage, fordi, well, det er bare et meme nu. Men seriøst, min video her den anden dag, den klarede sig super, super godt, og seriøst, alle, og jeg mener alle kommentarer på den, er positive, og det er så vanvittigt fedt at se. Altså, I aner slet ikke, jer der har skrevet kommentaren, jer der har liket, set den osv., det er så enormt stort og virkelig, virkelig en rar følelse for mig at sidde med og se, at man bliver så godt taget imod igen, kan man sige. Og det giver mig bare lyst til at sige, lad os egentlig fortsætte med det her YouTube-halløj. Så det er altså det, jeg gør. Og det er selvfølgelig lidt uheldigt, det rammer lige ind i, at jeg rent faktisk skal flytte, men det er sådan, jeg har forberedt nogle videoer. Jeg har forberedt i hvert fald en video, som kommer op i løbet af næste uge, og så regner jeg stærkt med, at der kommer 2 videoer også, som jeg optager senere i dag. De kommer sådan op, så jeg kommer til at have 3 videoer klar til at lægge op bare i næste uge, og det er også derfor, at nu skal I vide, at de er optaget på forhånd, de er optaget, mens jeg er her, så I kan sådan lige pludselig sådan Krause hent. Først sidder du på dit værelse, siger du flytter hjemmefra, men i din næste video, så er du stadig på dit værelse. Det er altså fordi, at videoerne bliver optaget i dag, inden jeg faktisk er flyttet hjemmefra. Det giver lidt sig selv. Jeg kan røbe så meget, at videoerne kommer til at være først en lille snak. Mig, der egentlig bare kom ud med mine følelser omkring, hvordan det står til i Chelsea lige nu. Jeg ved ikke, det kunne være, der var nogen af jer, der synes, det var spændende at se det. Og så har jeg en draft challenge mod min lillebror, og så også starten på en ny serie. Så det kan I i hvert fald se frem til indtil da. Egentlig bare for at forklare meget kort, hvorfor flytter jeg hjemmefra? Jamen det er simpelthen fordi, som mange af jer måske ved, eller måske ikke ved, nu kommer I i hvert fald til at vide det, hvis I ikke gør i forvejen, det er, at jeg har altså fået en kæreste. Vi har været sammen i lidt over et år nu, faktisk et år og nogle måneder efterhånden. Og vi er altså officielt flyttet sammen, eller vi skal flytte sammen her i morgen, i en lejlighed her i Odense. Jeg har jo boet i Odense hele mit liv, og jeg kommer heldigvis stadig til at fortsætte med at bo i Odense. Det er jeg utrolig glad for. Det er meget trygt for mig, fordi jeg elsker at bo i Odense. Jeg har min familie her, jeg har alle mine venner her, og jeg har altid gået i skole her, så jeg har også planer om at fortsætte med at blive her selvfølgelig. Men vi har altså fundet en studiebolig, fordi min kæreste, hun bor normalt i Jylland. Hun bor i en lille by, der hedder Brørup, som ligger sådan mellem Kolding og Esbjerg. Og hun flytter altså her til Odense sammen med mig nu, og det er jeg super glad for, fordi jeg tror, det er de færreste fyre, der kan få deres kæreste med på sådan en der. Det plejer nogle gange at være omvendt sådan, I ved, fyren, der bukker under. Så ja, jeg er ikke en tøffelhelt, eller det kan vi i hvert fald bare sige, at jeg ikke er. Så ja, hvordan har jeg det lige nu? Altså, jeg er sygt spændt, og lidt, måske lidt nervøs, det tror jeg også, man er, men altså, det er også en stor udfordring at stå overfor, fordi man skal flytte hjemmefra for første gang. Jeg har jo boet sammen med mine forældre. Sjov nok, hele mit liv, og jeg har boet i det her hus her i 6 år nu, lidt over 6 år, så det at lige pludselig skulle flytte hjemmefra og prøve noget helt nyt, og faktisk stå med alting, og jeg mener bogstaveligt talt alting selv, det er en meget lærerig oplevelse, og man skal nok også vokse med opgaven. Så jeg er spændt på at se, hvordan det kommer til at fungere, men altså, jeg er i hvert fald helt sikker på én ting, og det er, at det er det rigtige valg for mig nu, og jeg glæder mig så sindssygt meget til det. Også som sagt, selvom man er lidt spændt, lidt nervøs, så bliver det en helt vildt fed oplevelse. Plus så bliver det også fedt det der med, at jeg skal til at sætte mit setup op igen, fordi man kan ligesom begynde at lave nogle ændringer, man måske altid har planlagt, men man har været sådan, ah, det ved jeg sgu ikke lige helt. Nu kan jeg virkelig gå all in og virkelig sørge for, at jeg får et setup, der bare sparker røv. Og planen er naturligvis også at fortsætte med at lave YouTube, mens jeg bor derovre. For eksempel sådan nogle ting, som har rykket lidt rundt på mikrofonen. Det er lidt sjovt, fordi i sidste video lagde jeg mærke til, at min lyd ikke var
sådan vanvittigt god, og jeg tænkte, det kunne måske hjælpe lige at rykke på mikrofonen lidt og sætte den hernede i stedet for det. Jeg håber, at det har gjort. Og nu kommer jeg så til at tænke om, at, well, det kan være lidt lige meget, fordi jeg skal alligevel pille det hele ned lige om lidt. Men nu ved jeg, at jeg skal sætte det op over i lejligheden. Og ja, jeg ved egentlig ikke, om der er så meget mere at sige. Det var egentlig bare lige kort for at gør jeg opmærksom på, hvordan det står til, og hvad der kommer til at ske, osv. Og ja, jeg vil nu bruge resten af dagen på at sørge for lige at få optaget og redigeret de resterende videoer, jeg mangler, og forberede til næste uge. Og så skal jeg sådan set bare pakke det sidste af mine ting ned. Det er ikke det helt sådan, største, jeg mangler faktisk, så det skal nok blive godt. Så kommer der selvfølgelig lige et kæmpe stort arbejde med at pakke alting ud igen over i den nye lejlighed. Der er egentlig en ting, jeg lige kom til at tænke på, fordi jeg ved ikke, om nogen af jer måske kunne være frisk på at se, at man lavede en house-tour. Jeg ved godt, normalt, når man laver house-tour, du ved, så er det fordi, man bare flytter ind i noget virkelig fedt, I ved, der bare sådan, wow, I skal bare se mit nye store badeværelse, I skal bare se min pool, jeg har derovre, I skal bare se min baghave, der bare sådan er 40 hektar, er det meget? Men ja, yeah, you get the point. Så det er jo ikke fordi, det er verdens største og fedeste lejlighed, altså den er pæn, og der er plads til det, der skal være selvfølgelig, og mere tjent af, men det kunne godt være alligevel, nogen af jer var sådan et, well, Kraus, jeg skulle gerne se, hvordan du bor, eller i hvert fald bare se setup'et. Så hvis det er noget, I kunne tænke jer at se, altså virkelig, I må meget gerne skrive det, fordi jeg ved ikke helt, altså hvis der ikke er stemning for det, så er der ikke nogen grund til at lave det, men det kunne være, at nogen af jer stadig tænkte, det var en fantastisk idé, Krause. Så lad mig lige høre det ned i kommentarerne i hvert fald, hvad I tænker om det, fordi hvis der er stor støtte for det, så gør jeg det gerne. Men så ved jeg sgu ikke rigtigt, hvad der ellers er lige at fortælle, for jeg føler, jeg, som sagt, jeg er kommet rundt om det nødvendige. Hvis I har nogle spørgsmål, som I tænker, Krause, det kunne du sgu godt lige have sagt, altså så still dem endelig ned i kommentarerne, og hvis det er, jeg lige ser det, og jeg lige tænker, at det kunne jeg godt lige svare på, så gør jeg det naturligvis. Og ja, det var sådan set bare det. Så til alle jer, der har set videoen, tusind tak, fordi I har set med først og fremmest. Så jeg glæder mig sindssygt meget. Det er sådan, det er helt surrealistisk at tænke på, at om under 24 timer, så sidder jeg over i den nye lejlighed. Og jeg er bogstaveligt talt fuldstændig uafhængig af mine forældre for første gang i mit liv nogensinde. Så ja, jeg er spændt, og jeg håber, at jer, der ser med, at I vil være med til at følge min rejse, kan man sige, et eller andet sted. Og jeg håber ikke mindst, at det bliver til en masse fede videoer over i den nye lejlighed. Så ja, mere er der ikke andet at sige, end at tusind tak, fordi at I er med alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.